Nu har vi lavet vores første space og side og tilføjet noget indhold. Og derfor vil jeg lige gå ind og vise nu, hvordan man så går ind og laver om i formateringen, så det bliver lidt mere spændende. Nu har jeg snydt lidt og taget noget tekst ind her, så vi har noget at arbejde med. Men vi starter med at trykke på Edit herovre i siden. Og så kan vi lige slette det her gamle tekst, for det der er ikke rigtig grund til at have stående mere. Vi viser det kun her i MissyByg-editoren eller Rich Text-editoren, for det vil sandsynligvis endnu komme til at bruge. Nu indledningen skal vi have lavet til en overskrift, og det går jeg så op her og vælger. Jeg kan godt vil have det til at være en heading 2, så den ikke bliver for voldsom. Og Jacobsen og Torfsvigs bog hernede, hvordan fungerer 7S-modellen, den vil vi egentlig godt have kommer til at stå som noget kursiv skrift. Og det gør vi bare heroppe og trykker på i, som var det i Word. Og hvis vi vil have den blå for eksempel, så kan vi gå op her også igen og klikke, og så bliver den blå. Figurmodellen, det skal vi lige være opmærksom på, så den gør vi rød. Og så kunne man sige, at Jacobsen og Thorsvigs bog, det skal måske understreges. Og det foregår på fuldstændig samme måde. Gå op og klikker, og mere er der ikke. Vi vil have lavet om, så trykker vi bare Save heroppe.